jeg får et partitur i hånden, så begynder det at klinge op i hovedet på mig. Jeg hører lyd med det samme. Jeg oplever noget med det samme. Først så oplever jeg det store billede, den store horisont. Og så efterhånden så går man ned og finder ud af, at det er sådan en akkord, det er sådan en akkord. Men billedet er sådan en nodeside, siger med det samme. En stor lysende klang, en masse af bevægelser i strygerne, et kor, der klinger, blæsere, der understøtter harmonierne. Sådan nogle ting, det mærker jeg med det samme. Så ser jeg selvfølgelig, hvad det er for en tekst, vi har fat i. Det er Dies Irae-satsen. Hvad var lige det, der skete der? Altså dødsmessen, som er her. Altså med andre ord, det, der foregår hernede, det er måske, skal det opleves som helvedes ild, der er hernede. Altså helvedes flammer, der slår op igennem her. Er det jeg ser, når det er samtidig med den tekst? Er det det, jeg skal høre? Sådan nogle billeder kommer med det samme, når man sidder umiddelbart og kaster øjnene ned over partituret. Og det er jo lykken, at det er så klart, som det er her trykt i trykket, at jeg med det samme får billeder, indre billeder, klangbilleder, som jeg har lyst til at formidle gennem orkestret, gennem musikken. Lange bølgebevægelser igennem orkestret. Der lå nok 50 værker, som vi overhovedet ikke kendte. Der var kammermusik, der var operafragmenter, sange. En stor symfoni af Paul von Klenau. Alt sammen i Klenaus egen håndskrift. Og det manuskript, jeg i hvert fald synes var det allermest interessante, det var lige præcis det her. Det her manuskript, som er ganske omfattende. Her er cirka, hvad skal vi sige, vi ved det faktisk ikke endnu, for der er jo aldrig nogen, der har hørt det, men jeg vil mene, her er cirka 5 kvarters musik. Altså en dansk symfoni, skrevet i 1945-46 af en dansk komponist, som ingen nogensinde har hørt. Og som altså, når den bliver spillet, varer cirka 5 kvarter. Og den lå der og grinede, og jeg kunne med det samme konstatere ved at slå op og så videre og kigge på den, at den var der ingen, der kendte. Da Niels Krabbe for nogle måneder siden ringede til mig og fortalte, at han havde fundet en uopført symfoni af en af de store danske komponister, som vi har glemt lidt, Paul Klenau, for kor, orkester, timelang, så blafrer alt i en musiker som mig. Jeg får lyst med det samme til at kaste mig over det, se hvad det er, der er der. Det er utroligt at finde et værk på en hel time, som ingen kender til. Altså det er just det her. Det er dokumenttød. Det er noget andet end at stå med en tilfældig trykt node i hånden, hvor den jo har været igennem alle mulige processer. Men her er komponistens eget værk. Der er en sådan særlig, det man samtidig i kunsthistorien kalder en aura over sådan et ægte, oprindeligt håndskrift. Det får med det samme sporhunden, den musikalske sporhund i mig, til at vågne. Det jeg gjorde dengang, det var, at så kontaktede jeg Michael Schönwandt, som jeg kendte vældig godt i forvejen, og vi havde arbejdet tæt sammen omkring hele vores Carl Nielsen-udgave osv., og spurgte om ikke han havde tid til lige at komme ind på biblioteket. Så Niels Krabbe har jeg jo kendt i mange, mange år, fordi jeg har studeret på universitetet, Københavns Universitet på Musikvidenskabeligt Institut, way back i 70'erne, hvor Niels også underviste. Og siden blev Niels jo leder af musikafdelingen på Det Kongelige Bibliotek. Han er jo vant til at sidde og læse store partiturer. Det er jo, som sige, hans livsgerning, kan man næsten sige, ikke sandt? Så han kom ind på læsesalen og sad med det. Og så begynder jeg at blade i det. Og langsomt, men sikkert, så får man... Jeg var meget spændt på, hvad han ville sige, for det kunne godt være, at han kom og sagde, nej, det gider vi altså ikke opføre. En fysisk og mental kontakt med den person, der har skrevet det, når man sidder og kigger på håndskriften. Det er noget andet, når man kigger på et trykspartitur. Når man kigger på håndskriften, så kommer personen ind i møde. Man ser hans overvejelser, man ser hans tanker. Men han sagde altså, at det synes han helt bestemt. Han sagde, at det var et dystert værk og et stort, altså virkelig i gåseøjne, et stort værk. Virkelig det store udtræk. Altså. Det giver jo sig selv, når der er kæmpe orkester og stort kor, solister og så videre. Ikke? Jeg ved, at når Niels løfter flaget og siger, Michael, kom og se det her, så er det ikke bare en lille firkant, der ligger over i hjørnet. Så er der noget helt særligt på spil. Og det må man sige, der er. Jeg tror, vi alle sammen et eller andet sted i os er født med fornemmelsen for tonearter. Om vi så er bevidste om det eller ikke. Det vil sige, når vi hører det her, så er vi glade. Og når vi hører det her, så er vi knap så glade. Og det at kunne spille på den bevidsthed, det her med tonearterne, og så indføre et begreb, som har en anden værdi, altså en toneartsløs verden, og sætte de to ting op imod hinanden og integrere dem i hinanden, at finde tonearten i det toneartsløse og omvendt, det mærker jeg meget tydeligt i det her værk. At vi hele tiden går ud af den der klare fokus, som tonearten giver os, og måske åbner horisonten med det toneartsløse, eller omvendt, at det er uklart i det toneartsløse, og det bliver klart gennem det tonale.
Det tror jeg, man vil mærke, og det tror jeg er meget særligt for det her værk. Jeg tror, det er et værk, som er bevidsthedssøgende og bevidsthedsåbnende. Og det er et menneske, som selv har vandret et langt liv i sin søgen efter den bevidsthed, som skriver det. Med stor æresfrygt, de originale partiturer blev lagt frem foran mig. Det viste sig at være en stor samling noder, skrevet på forskellige ark, selvfølgelig liggende i forskellige mapper, egentlig ikke sorteret færdigt, altså i virkeligheden skrevet til skrivebordsskuffen på det tidspunkt. Han skriver tydeligvis til nogen, der skal opføre det på et eller andet tidspunkt. Det kan jo slet ikke bruges, som det ligger der. Det er ubrugeligt som håndskrift. Her har vi en overstregning, Alexander, og der står tydeligt vi, og så står der Seite 13, det vil sige, at vi skal springe vi, og så mangler vi den anden del af det latinske ord dø, nemlig C, side 13, vi, og så gætter jeg på, at der på side 13 står dø. For at kunne opføre sådan et stykke musik, så er der en meget lang proces. Det skal for det første samles. Man skal vide nøjagtigt, hvad er det for noget musik, der spiller på hvilket tidspunkt. Man skal skrive det ud, sådan så musikerne overhovedet kan læse det, dirigenten, musikerne, og så skal vi gøre det klar i de enkelte stemmer. Så det er en meget lang proces, der foregår, fra man finder sådan et partitur. Det er ikke bare sådan, nå, der har vi et partitur, frem foran et orkester. Så står der, nu skal vi springe frem til side 52. Det kan jo ikke noget med midt i at stå og dirigere, altså pludselig, jeg skal forresten frem til side 52. Det må jo fremgå af den trykte node. Så altså vores opgave er at gøre det her manuskript, rense det så at sige, fra rettelser, fra fejl, eller altså skrivefejl, fra fejl, som komponisten har overset, og så bringe det over. Og så kommer der nogle strygere. Altså helt stille, helt mystisk. Men I kan også mærke, at der på en gang er sådan en svævende, vi ved ikke rigtig, hvor vi er henne i begyndelsen. Og samtidig så kommer der så nogle akkorder her. Så han arbejder altså mellem 12-tone musik, fremadskuende, og den musik, som vi kender, vores almindelige tonale musik, som kigger bagud. Og den udvikling fra den her helt stille begyndelse, mystiske stille, går så igennem værket, hvis vi kigger langt frem, en time, slutter vi med en jubel på samme måde, som Beethoven slutter i slutningen af sin 9. symfoni. Næsten overstadigt jublende, altså med kæmpe akkorder, koret råber, sådan her, og trompeter, brag og slagtøj. Altså ekstatisk næsten krævende, at tingene skal ende godt. Altså en utopi af lykke i slutningen af 2. verdenskrig.